det er sådan lidt uhyggeligt at lige pludselig kigge selv i spejlet, og så ser man lidt uhyggeligt ud. Så det er ret specielt faktisk. Det er jo klart, hvis man også rent fysisk ændrer sit udseende, altså det gør, at man kan gøre det mere simpelt på en eller anden måde, i også ens måde at spille på, fordi der er så meget, som er så tydeligt for beskueren, eller hvad man skal sige fra starten. Ikke? Jeg skal også have mikro på, men det vil lad os prøve det en gang. Klar til optagelse. 26. gang. Julestemning, også hos børnene. Store glade smil. Og værsgo. Værsgo. 32 første gang, 34 første gang.